Ja, forbi kolonihaven. Det gør de. De går på vippen nu. Op på vippen. Nej, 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 nej. Nej. De gode far. Hænderne forbi kolonihaven. Der møder de. Nej. Okay, der er fart på. Hurtigt over på dem. Let's go, der er fart på den her. De kan stå tiden og rekorden. Noget, der er hurtigt gået. Hurtigt over. Det kan være en hurtig tid der måske. Forbi kolonihaven, mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja, ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud, det her, Melvin. Forbi kolonihaven. Op over vippen. Ja, tak. Ja, op. Og de er klar. De er klar. De er klar. Nej. Ja, op. Ja, fast på. Let's go. Forbi kolonihaven. De gør det. Klar de vippen. Klar de vippen. Klar de vippen. Ja, de gør så. Nej. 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 Cyklen er ned. Okay, god fart. Over